Hej alle sammen, og velkommen til vores webinar i dag, MEP Keys elindstilling stable. Og det første, som vi lige plejer at gøre, det er, at vi tester lige, om I kan høre. Så jeg skriver lige ned i chatten, om I kan høre. Så kan I bare skrive ja dernede, hvis det er. Det er et dejligt forårswebinar i dag, da fuglene de kvider udenfor, og solen den skinner, så det er næsten synd at sidde herinde, men forhåbentlig så lærer vi lidt på samme tid. Men ja, lad os bare gå i gang. Og tiden til den kaffe, den er færdig nu. Jeg har sådan et lille agenda her, hvor at vi siger, jamen fra klokken 3 til klokken kvart i 4, der kigger vi på fire forskellige emner. Vi ser på, hvordan vi indsætter de MEP keys, både på plan, på opsalg og på produktionstegningerne. Og så tænker jeg, at så arbejder vi lige lidt frem og tilbage med det, og slet den på opsalgen, eller slet den på produktionstegningen, op det til planen osv. Og så kigger vi på, hvordan vi laver en helt ny MEP key fra bunden af. Og så går vi ind, så kigger vi på, hvordan vi redigerer i den, og så forklarer jeg sådan de enkelte punkter, kan man sige, hvad gør, hvilken funktion. Og så kommer vi ned på noget former, og det er sådan book på de her rør og så videre. Og så til sidst, hvis I har nogle spørgsmål, jamen, så kan vi slutte af med det. Men lad os bare gå i gang. Og det jeg har gjort, det er, at jeg tænkte, nu kigger vi på de her MVP keys. Så det jeg egentlig har gjort til at starte med, det er, at jeg har bare lige tegnet et element hurtigt, og så genereret en opstart på det, og genereret en produktionstegning på det også. Så vi ligesom egentlig bare er klar til at køre. Men det allerførste, det er, at vi tager vores MVP keys her op under components, og starter med Draw MVP Key. Vi er på planen nu, så får jeg sådan en lille, den her lille menu her op, og jeg plejer altid lige at tjekke, okay, er det nu rigtigt nok, de her tal, jeg har her. Det her, det er min etage, og jeg har sat, at mit gulv, det ligger 20 mm over bunden på elementerne, og det har et loft, der ligger i 2,4 meter, og selve elementet ligger helt op til 2,6 meter. Så har jeg de her forskellige MVP keys, som jeg på forhånd har lavet, som ligger i standarden. Og der kan man se sådan en som den første, jeg har her. Den er knyttet til det, vi har, der hedder ceiling, og det er den, der ligesom er stiplet her. Og den næste, jamen den er koblet til min story height, eller toppen af mit element i stedet for. Så kan man sige, jamen, der går den helt op til toppen af elementet. Og det er sådan lidt forskelligt, hvad man har. Der er nogen, der sidder i bunden her, nogen, der sidder i toppen, og forskellige højder, og med forskellige antal indstillingsdele osv. Og det kigger vi på bagefter og laver nogle nye. Men helt simpelt her i starten, jamen, så tænker jeg, så tager vi bare den her, der hedder 01, hvilket bare er sådan en helt almindelig FL1 boks med to rør i, og en sådan flamingo-udsparing i toppen. Så den har allerede indstillet et indstillingspunkt og sådan noget her. Så det jeg bare gør, det er, at jeg lægger den bare ind, vælger hvilken side jeg vil have den på en væg. Nu tegner jeg lige en i hver side, bare for sjov. Og så tager jeg min væg her, selvfølgelig add, som alle andre indstillinger selv også. Og så har jeg det med inden. Nu er min opstil allerede genereret. Så jeg går jo ind på elevation og opdaterer den. Opdaterer målsætten, det behøver vi. Så kan vi så se, at den ene den er stiplet, og den anden den er fuld optrukken. Det er selvfølgelig de to, vi har puttet i siderne. Og det samme for mit element her, at den kører vi også bare over det samme, som vi altid gør, når vi egentlig tegner. Og så har vi stiplet, og vi har den fuld optrukken der. Og selvfølgelig den her på selve elementtegningen, jamen, der er det stiplet. Den er stiplet mindre, og det har noget at gøre med tegningsskalaen, hvor stor den er.
Og selvfølgelig, når vi printer de her opstaller herude, jamen, så bliver det en del mindre. Vi kan se tegnsuddet hernede, end det gør, når vi har produktionstegningen. Så det er egentlig de samme indstillinger, stort set, vi har her. Og går ind på selve produktionstegningen, jamen, så ser jeg her, at de er på. Og det var de to her, som egentlig var sat på til at være til ceiling. Så derfor så har de lige 200 mm længere nede, end selve toppen af elementet. Men det var egentlig på planen, og det var super simpelt. Og det er jo fuldstændig ligegyldigt, om jeg skal kun have den, der hedder 01 på, eller om jeg skal have 01X eksempelvis. Jamen, så kører jeg dem jo bare på og fortsætter. Sætter jeg to lige over hinanden, kan vi lige prøve at gøre her. Og lægger dem til mit element. Skal vi lige op til vores plankasse, hvor den er. Og lægger dem til mit element her. Så vil den gå ind og lave sådan et skruer ind her, for at undgå, at det skal stå oven i hinanden. Selvfølgelig de her to el-indstillingsdele, jeg har lavet nu, de vil nok stå oven i hinanden alligevel, fordi at de er rimelig tæt. Vi kan se her, de står så lige lidt over hinanden. Så det er nu ikke så vigtigt lige det her eksempel her. Men egentlig bare for at vise, at vores plan, selvom det står tæt på hinanden, jamen, så vinkler den ud. Eller hvad kan man sige. Og jeg fjerner dem her på opstallen eksempelvis, på produktionstegningen, undskyld. Og når jeg så går ind og opdaterer min elementtegning, jamen, så er de fjernet her. Går jeg ind og opdaterer min opstaltegning, så er de også væk her. Så er der en lille forskel på, når jeg sætter mine MVP keys ind på opstallen i stedet for planen, fordi jeg kan se, at vi satte dem ind på planen, og jeg starter med at tegne dem, jamen, så siger den, hvilken etage er det? Jamen, det er etage 1, og så har vi allerede de her floor elevation og etagehøjde og de her ting. Men går vi ind på elevation, jamen, så kan vi have masser af etager herinde på den samme tegning, og masser af forskellige væghøjder og så videre og så videre og så videre. Så her der får jeg i stedet for muligheden, når jeg trykker på den, for at definere højden på væggen og afstand fra bunden af væggen til gulvet og fra toppen af væggen til loft. Og det vil sige, jamen fra toppen af væggen til loft, der er 200, det er de 2400 og de 20 over gulvet her. Og her kunne jeg så sige i stedet for, at om gulvet skulle måske være 400, så får jeg herude på den her lille forholdsvisning i siden et eksempel på, jamen, hvordan ser det så ud. Den her 20 her laver jeg om eksempelvis i den her ceiling. Så kan vi se, så skærer den vores el-søgningsdel kortere, fordi at den er sat på grund af de afhængigheder, den har. Og de afhængigheder, dem går vi ind og ser på senere. Men her der kan jeg så vælge bagside eller forside element. Og så vælger jeg egentlig bare indstillingsdelen. Nu står der bottom edge of wall, og det er fordi, jeg skal altid sætte den ind i bunden af væggen. Der kan vi se, jamen, så kommer den ind stiplet her. Tegner jeg den igen. Og siger, jamen altså, nu vil jeg have den i front i stedet for. Tegner vi den her over eksempelvis. Så kommer den ind her. Men det er det samme igen nu, ligesom når vi sætter indstillingsdeling. At jeg tager mit element, og så siger jeg add all. Selvfølgelig når vi er på opstallen her, så laver den her stjerne, og det er fordi opstallen skal gemmes først. Så gemmer vi den, use existing mark, og så er vi egentlig klar til at opdatere vores elementtegning, eller til at opdatere vores plan. Og nu opdaterer jeg en hel masse her, det er jo selvfølgelig noget, man bare gør til sidst. Der er ikke nogen grund til at gøre det for mig tilbage, når vi er ved at teste et eller andet. Men forholdsvis simpelt på opsætten også her. Der er ikke så meget i det. Når vi kommer over på produktionstegning, så er det egentlig det samme som på vores opsæt. Vi får fuldstændig det samme vindue frem her. Front eller back. Og
og de her forskellige mål på væggen. Hvis jeg fx skal have højden på væggen, men jeg ikke gider, men jeg tænker, hvor høj var det nu, det var, og sådan ting her, så kan jeg bare gå ind og sige, specificere højden, og lige tage herfra dertil, og så skriver den højden ind i stedet for. Men når jeg trykker OK nu, og vælger indstillingspunkt, jamen så får vi det samme, som vi gjorde før, og den sætter vores selvindstilling ind. Og der er selvfølgelig lige for elementer, at der gemmer vi lige ved at klikke på den her op, selvfølgelig. Og så har vi fået målene ind og antal på de her elindstøbninger ind. Der står der 5 stykker her. Og så tager vi det samme igen og siger, at vi opdaterer bare vores situation. Det ser fint ud, når det kommer ned. Og det samme med vores plan. Vi opdaterer vores plan, og der er den også kommet ned på vores elindstøbningsstil. Så plan opstalt, eller produktionstegning, ligesom egentlig med alle andre indstøbningsdele, der er det fuldstændig med ind til. Den eneste forskel for el-indstøbningsdelen og for almindelig indstøbningsdel er, at el, der kan vi have flere indstøbningsdele på samme tid. Det vil sige, at vi kan have vores lille udsparing, vi kan have vores rør, og vi kan også godt have vores elbokser. Vi kan faktisk også godt have flere elbokser i den samme elindstøbningsdel, hvis vi kan sige det på den måde. Men det næste trin, ligesom nu fik vi kigget lidt frem og tilbage her, så det næste trin det er, at vi laver en ny MEP-key. Og nu ligger jeg ind på selve min database her, men jeg vil egentlig lave en ny bare til projektet. Så jeg laver en ny, og så kalder jeg den her for webinar. Det ved jeg ikke. Webinar. Vi laver sådan en FL404. Webinar. FL404. Det var noget langt navn, men jeg kunne jo bare hedde 0AX eller sådan noget. Det vi gør, så giver vi en description på webinar FL404. Så tænker jeg, så gennemgår vi egentlig bare, hvad kan man herinde, og hvad gør hvad her. Så jeg har min MEP-key, og for mange af jer, der er standarden sat op sådan, at den her dimension text, der er det egentlig det, der kommer med. Og det, jeg vil have den til at sige, det er egentlig bare, hvilken sammensætning af eldåse, eller hvilken type eldåse er det. Så jeg skriver bare FL404 her. Og det er det, jeg gerne vil have den til at hedde. Så har jeg Material Takeoff, og det betyder egentlig, at tager jeg bare pieces her, så tæller den min rør med, som indstillingsdel, min recesse med, og selve elindstillingsdelen. Den tager jeg i stedet for bare key, så tæller den hele den her MEP key som én ting. Så det vil sige, at den hedder bare FL404, i stedet for så tæller den bare den her 0AX. Som værende en helt samlet FL404 med rør og det hele. Så det tænker jeg, det vil jeg gøre her. Herover simple, der er der noget, der er standard, og der er noget, der hedder custom one. Og standardsymbolen, det er, som den ser ud på plantegning. Og det var den her runde, vi fik før. Det kan man lave op på. Som eksempelvis en custom one, lave den firkantet i stedet for, lave en lille parentes, eller lave, hvad vi nu har lyst til her. Den ligger inde som en blok, den her, i tegnetemplate, så der kan man bare gå ind og lave den om. Lige præcis at gå ind og lave den om der i en template, det vil vi ikke berøre i dag, men det er det, som den her symbol her, den er til for. Og så starter jeg egentlig bare fra starten af her, at jeg sætter en række til, og min FL404, der har jeg skrevet her lige ved siden af, det er den, der hedder 0607. Der kan vi se, så ligger den. Jeg ved ikke, om I kan se det så godt, men den ligger i hvert fald heroppe. I toppen lige nu. Og det er fordi, jeg har sat, hvor skal vi starte den henne? Det skal vi gøre i ceiling, ligesom vi snakkede før. Jamen, den var i 2400, og toppen er vi nu i 2600. Jeg kan også sætte den til top, og så rykker den op til toppen her i stedet for.
Men lad os bare tage den her til Selen. Det er fint. Det kunne også godt være, at man valgte at sige Flore. Lad os gøre det. Lad os tage Flore. Vi tager Flore her, og så siger vi, jamen, en almindelig elboks, den sidder måske 300 fra gulvet, eller 1100 fra gulvet. Og så derfor så siger jeg, jamen, den her skal sidde 1100 fra gulvoverfladen. Og så får vi den her sædvanlige hoftehøjde, eller hvad kan man sige. Så har jeg offset. Det vil sige, når jeg klikker og vælger, hvor jeg skal have min elindstillingsstil henne, så kan jeg vælge at få den skudt til siden, så man kan sige det på den måde, så at den kommer 500 mm fra der, hvor jeg klikker for eksempel, eller minus 500 mm fra, hvor jeg klikker. Der kan man se, at den går til den ene og til den anden side. Lige til det eksempel, der vil jeg bruge 0 i offset. Vi kan vælge at rotere den også. 580 eller 270 grader. Det vil jeg heller ikke gøre. Jeg kan også vælge at sige, at jeg vil gerne have en tekst på den her elindstillingsstil på min produktionstegning. Det kan vi prøve at sige ja til. Og dimension, det er selvfølgelig, om den skal målsætte selve den her FL404-boks her. Men jeg tænker, det er fint det her. Jeg går fra gulv, 1100 op. Jeg har tekst på, og den skal målsættes. Så vil jeg have en udsparing, og udsparingen vil jeg have til at være op på den her ceiling kant her. Den skal være 50 gange, den skal være 80 bred, 50 høj og 50 dyb eventuelt. Det er jo sådan efter, hvad I selv sætter på, selvfølgelig. Og den skal være i ceiling, det vil sige 200 mm fra toppen, som jeg havde før. Ellers skal den være i toppen, helt op i toppen. Vi tager den til ceiling. Der kan jeg også sige, at den skal fast være 500 mm fra ceiling eksempelvis, så kommer den længere ned på årsagen. Vi tager den bare til 0. Den her recess, den her udsparing her, den vil jeg ikke have målsat. Det kan man ellers få den til at målsætte den til toppen, til center af den eller til bunden af den, som eksempel. Men det vil vi ikke. Jeg vil heller ikke have den her offset. Det kigger vi også på senere. Og så vil jeg have noget rør i, og lige præcis den her, der tænker jeg faktisk, at jeg bare vil have, det kunne jo være, at man kørte fire rør ned i. Den her, der tænker jeg, at vi skal have to rør i. Og de skal have sådan et centerafstand på 30. Og så har jeg så de forskellige rør, som vi nu har indstillet her. Det vigtige er så her fra rørene, at jeg tager og vælger eventuelt mine komponenter. Jeg siger, at jamen, den her, den skal gå fra en access, og den skal gå ned til min L-boks. Det jeg så gør nu, det er, så offsetter jeg lige den her en lille smule, så den sidder, i stedet for at sidde midt over min boks, så kommer den til at sidde, så den går ned i nummer 1 ud af de to, jeg har, så jeg får ledningerne, hvis vi nu skal have det til at se helt rigtigt ud. Og så kan jeg faktisk se min access heroppe i toppen, den er en lille bitte smule forskudt, så den giver det samme offset her. Så vi får den her. Så kan man se her, jamen, nu får jeg, i stedet for den offset, så får jeg sådan en skrå kant her. Og vil jeg ikke have den skrå kant, så kan jeg eksempelvis vælge, at den her, den skal sidde til ceiling i stedet for. Og det vil sige, at den er faktisk ikke koblet direkte på min udsparing. Den går op til mit loft i stedet for. Og så kan jeg give den en distance på 50, så jeg vil få den til at se mere rigtigt. Der er en masse muligheder for at sætte forskellige ting på her. Jeg har en mere, som er en connection til recessor. Og den handler egentlig ikke så meget om el, som den handler om eksempelvis VVS-udsparing og så videre. Så den går jeg lige lidt hurtigt hen over her. Men man kan se her, at hvor mange af de her har her. Og så kan man se, jamen, så kan jeg egentlig lave flere recessorer, hvis jeg har en eller anden standard for det. Og det er det samme princip igen her, hvorfra, hvortil, og om den skal offsettes,
fra det ene eller fra det andet punkt. Men den sletter jeg lige den her. Den kigger vi ikke på her. Men det vil sige, nu har jeg faktisk lavet sådan en FL404, som jeg skal have målsat til min boks. Jeg vil gerne have teksten på den, og den skal trække materialeudtag kun fra den her gear. Så siger jeg OK. Og når jeg så siger, at nu skal jeg tegne den her, så går jeg ned og finder den, som jeg lige har lavet. Og den kalder jeg for nu AX Webinar. Så får vi det her forhåndsbillede på den. Jeg skal have den i front. Og så snapper vi lige lidt der. Sådan der. Og så kan vi så se nu, at nu står der FL404 ved siden af den her. Og det er jo så et valg, om man vil have den til at være der eller ikke til at være der. Det kommer lidt an på, hvad fylder den af plads og så videre her. Men jeg kan jo tage her og så sige gennem mit element. Og så vil jeg få en målsætningslinje på den her, hvor jeg får både mit navn på den, og så har jeg faktisk også min webinar FL404 her. Så der er en masse forskellige indstillinger, vi kan gøre der i. Det næste punkt, vi åbner lige her op, det er at skabe en ny type. Det næste, den bliver at redigere. Og så tænker vi, at man redigerer. Kan vi så gå ind og sige edit MVP key? Så kan jeg så sige, jamen det skal være en anden. Jeg skal måske bruge den her i stedet for, eller det er den her, jeg skal bruge, men den skal laves om. Så har vi sådan en lille genvej her til at stå ude i siden, som egentlig tager os ind til vores liste her, hvor jeg så kan gå ind og sige, jeg skal redigere den her MVP key. Jeg skal faktisk have en række mere af de her. To mere med 30. Og så offsetter vi den 50 til den anden side i stedet for. Den skal også være her. Ceiling og 50. Og så tænker jeg, min recess er ikke stor nok. Skal jeg reelt lave måske en flamingoplade bare? Det kan også være, at vi laver to. Lad os sige, at vi laver en. Så giver jeg bare den her lidt mere i bredden i stedet for. Og får den passet ind på offsetten, så kan vi se nu. Nu ser den jo egentlig fint ud. Så kan jeg se nu, når jeg fik lige offsettet den lidt for meget her. Så vi giver den lige 10 i stedet for. Sådan der, det ser lidt pænere ud. Det man skal huske på, når man laver de her, hvor man lige offsetter lidt, og så en skrue, og jeg går den lige ned, eller hvad gør den. Det betyder ikke så meget helt præcist, hvordan den ser ud. Eller det gør det ikke med de fleste firmaer i Danmark i hvert fald. Fordi vi tager jo bare og lægger den ud til produktionen. De skal vide, hvor skal vi sætte den her hen, og hvordan skal rørene være. Og så om den sidder helt 100%, det kan de ikke se alligevel. Fordi det har vi ikke målsat på vores plan. Og når jeg kører den her Reiki for eksempel, jamen så står der heller ikke, hvor lange rørene er. Er det så vigtigt for os, det kan det jo være, det er, at vi skal have rørene på, eller hvad skal man sige, at vi skal have selve rørlængderne på, jamen så går jeg ind i min MVP key, jeg kan edit den her ind for os, ved at gå direkte ind på MVP keys, og så siger jeg, jamen den skal lave material take off by pieces i stedet for. Det viser jeg lige om et sekund. Først går jeg lige ned og viser, vi har her, der kan vi se, der står FL1 plus 220 mm rør, det er det her. Jeg har kaldt den første, jeg havde, og så kan vi se den, vi har her. Det er den, der hedder Webinar FL404. Den laver kun den ene position her, fordi at den er bare key. Men lad os lave den om, som sagt, til by pieces i stedet for. Gør vi her. Og så giver vi lige den her gemmer. Sådan. Så får jeg hernede i stedet for, jeg har nogle pipes, 16 mm, og så får jeg, her hvor vi har antal, så får jeg så, hvor mange meter jeg har. Jeg har 4 rør gange en eller anden længde, som er fra de 1100 op til de her 200 fra toppen.
Derfor så siger den, jamen de fire, de giver 4,9 meter hjælp. Og det her vil man jo bruge til at sende ud i produktionen. Så siger de, okay, vi skal have 4,9 meter rør, og så kan de senere klippe det op. Det, man selvfølgelig skal være ops på, det er, at rørene de stopper her. Og reelt vil man nok have rørene til at gå hele vejen op til, til der, hvor den afslutter, eller i midten af den, eller et eller andet retning. Hvad gør vi så? Jamen, det skal være de rigtige mål. Den skal være 20 mm fra toppen måske. Så det, jeg går ind og siger, det er bare, så går jeg bare ind og skriver 20 her i stedet for. Så får vi den 20 mm fra toppen, så det vil sige, at vi har den 30 mm inde i vores, i vores udsparing her. Der vil vi også kunne se, okay, så har vi en 30 mm inde nu. Går jeg over på min plan, og den opdaterer vi lige her. Så kan vi jo prøve lige at kigge på den i solid. Hvor at jeg så vil kunne se min elvedstillingsdel, og her der kan jeg så også se, at på de andre, der kører mine rør, de kører op til udsparingen, og her der kører den faktisk op i, nu ligner det, den kører igennem, det gør den ikke, det er bare fordi, det er den vinkel, vi er på, så vi kan se, at det går faktisk til samme sted. Men så har jeg det i fuld 3D her også, og kan faktisk se, hvordan det kører, og det er jo det samme, når vi kører en produktionstegning. Og hvis jeg siger, at produktionstegningen, den skal vi have en solid af. Så bruger vi eventuelt den på vores layout, jamen, så vil vi også ude i produktionen kunne få et blik i, hvordan det her det ser ud. Men det er jo sådan lige hurtigt omkring det. Og det var, når vi så, det er sådan en basic editing. Hvad sker der så? Tænker jeg, når jeg har en udsparing, som ligger, lad os sige, udsparing ligger lige her i midten af den her, men røret skal være det samme sted, så det vil sige, at jeg vil have det samme indstillingspunkt. Den her flamingo stykke op i toppen, den skal måske også være det samme sted. Det ved jeg egentlig ikke helt endnu. Vi prøver at gøre begge dele måske. Så det, jeg kan vælge at gøre, det er, at jeg kan vælge at få den knækket rundt. Også ved at gå ind og redigere, men det vi starter med at gøre, tænker, det er, at vi laver lige en lille udsparing. Og nu skriver jeg bare 500 mm her, så er vi sikre på, at vi får en, der er gennemgående. Og så skal den være her, eventuelt. Sådan der. Vi har en udsparing på selvom her. Så kan jeg jo se nu, at jamen, der er en udsparing, der går igennem. Går jeg ud på min plan, som er opdateret. Så det er ikke sikkert, at jeg vil røre den igennem her. Så tænker jeg, det vil jeg ikke have. Så derfor så går jeg ind, og så siger jeg min MVP key, der hedder Webinar FL 4. Der skal jeg have noget bug på de her røre her. Og der står ikke noget bug her. Og det er der en god forklaring på. Det er fordi, den har vi, når vi højreklikker i stedet for. Så jeg siger den her Adjust Displacement i stedet for. Og der er nogle forskellige muligheder, man ligesom kan vælge her. Ja. Hvordan vil man have den her bukning her. Så jeg siger vertikal til vertikal, og hvor skal den gå fra? Den skal gå fra det samme sted, som den gjorde før. Så er det afstanden toppen her, står der ceiling, så det vil sige, det er afstanden fra ceiling ned, og den skal måske være 100. Og så har vi en længde på selve den bukning her, den vil jeg måske også have til at være 100. Og en radius på 85 grader eventuelt. Det er jo også en lille forsøg her. Og så opsætter vi lige elboksen. Det var ikke den, vi skulle opsætte. Vi opsætter simpelthen jo, det gør vi. Vi opsætter elboksen. Sådan der. Og det vil sige, at nu kan vi så se, jamen
Den ene side, den passer stadigvæk ikke her. Og så siger vi, okay, jamen, jamen, hvad gør vi så? Jamen, det vi så skal gøre, det er, at så tager vi bare den anden, og så siger vi, hvad skal jeg til vertikal? 100 og 80. Så får vi sådan en fin lille bukning her. Her, der kan man så sige, jamen, jeg vil egentlig ikke have offset min... Det var det helt vildt, den kom derop. Jeg vil egentlig ikke have offset min L-box. I det her tilfælde, der er jeg nok nødt til det, fordi så siger vi, jamen så sætter vi den ind der, hvor vi har flamingoen. Men boksen skal måske være ved siden af udsparingen. Det passer ikke helt det her. Jeg vil have flamingoen herop. Det kan vi sige som det ene eksempel. Og så gør vi det, at vi lige gentegner vores element her. Og så har jeg i stedet for min boks her. Nu har jeg to forskellige punkter på min boks. Den ene, den viser ligesom, at vi skal faktisk have den her ovenover vores udsparing, men vi har flyttet vores elboks til siden i stedet for. Og det man så kan gøre i stedet for det, det er at gøre det omvendt. Vi kan også godt gøre det, at jeg skal ikke have slettet den. Vi kan også godt gøre det, at vi simpelthen tager og siger, at den skal gå fra vores boks i stedet for vores recess i stedet for, og så sige, at jeg vil ikke have opsat min boks, men jeg vil have opsat min recess i stedet for. Og så prøver vi at sige ok, fordi så, det er jo egentlig det indstillingspunkt, jeg valgte før, som jeg tænkte, at jeg vil have min LED-synkningsstil i. Man kan se hernede, der viser, at der er en afstand på 500, og det var den offset, jeg lavede før. Men det var ikke det, jeg ville. Så nu lader jeg den om til, at vi faktisk har LED-synkningsstilen inde i stedet for. Så kan man så sige, at nu gik den så lige direkte ned igennem udsparingen her i stedet for. Et ekstra trick, man kan lave og sige, jamen det her, det virker jo egentlig heller ikke. Jamen, hvad skal vi så gøre? Skal vi så flytte den? Fordi vi er jo nødt til at flytte, så at vi ikke får vores rør ned igennem. Så det vil sige, jamen, skal vi så have flyttet den? Og var det så rigtigt, det vi gjorde før? Jamen, begge dele kan jo være rigtigt, fordi jeg kan også bare flytte den nu. Så der, og vi prøver lige at offsætte. Den offsætter vi ikke. Så tager vi den her, og den går i 0. Så kan jeg så gå ind og sige nu, jamen, jeg vil faktisk have min udsparing ovenover, altså min udsparing her, min flamingostyk, ovenover min udsparing. Og jeg vil faktisk have eldåsen ovenover min udsparing, men rørene skal bare gå rundt om udsparingen i stedet for, altså ud og ind. Og det vil sige, jamen, det har jeg ikke mulighed for at gøre her på den her displacement her, jeg har. Men jeg har så mulighed for at gøre det ved at lægge nogle flere rækker til her på min LED-stemningsdel. Det jeg så gør, det er, at har jeg bare key MTO her for eksempel, så går jeg ind, og så laver jeg eksempelvis en indstemningsdel, en LED-stemningsdel bare til sådan en testdel, laver en, der er 50 mm. Hvad? Og så siger jeg, jamen jeg vil have en electric box. Og så kan jeg lave en, der hedder knik, kalder vi den bare. Den får ikke nogen parameter på den måde. Vi laver bare en, der hedder knik. Ingen description, ingen reference. Og så vælger jeg den der indstillingspunkten.
Det skal bare være i midten. Okay. Nu vil jeg ikke gøre så meget mere ved den. Fordi nu har jeg ligesom sagt, at nu vil jeg have en indstillingsdel ind, som ikke er en boks, men som senere bliver brugt til et punkt i stedet for, så jeg kan få lov til at bruge de her rør, ligesom jeg har lyst til. Så går jeg ind og siger, jamen jeg skal have to rækker mere. Men jeg skal bare bruge den, der hedder knæk der, og den, der hedder knæk der. Og nu kan I nok ikke se det, men der er sådan en lille bitte grøn streg. Og den vil jeg have til at kigge på loft i stedet for, de to her. Og de skal så gå 200 ned fra loftet eksempelvis. 200 ned fra loftet her. Det var, det skal være 500 i stedet for. Sådan der. Og den ene skal være offset til den ene side. Og den anden skal være offset til den anden side. Så nu kan vi se sådan de her to små punkter, jeg har. Det jeg så gør, det er, at de her dock connections, som jeg så har, dem kører jeg ned til min knæk i stedet for. Sådan der. Og så kan jeg lægge to nye på, hvor vi giver dem de samme specifikationer. Og så siger vi, at jamen, de skal faktisk starte på knækket, og så skal de gå til vores fine lille eldås hernede. Og så giver vi dem lige de samme igen. Minus 50 og 10. Og så siger vi så, jamen måske er det her fint nok. Nu prøver jeg lige at trykke OK for det. Så vi ser, men senere der kan vi lige, jeg kan lige gå ind og vise bookningen på den også. Og så siger jeg her, jamen, den får vi lige til at gentegne igen. Så kan vi se, jamen, så går den ud nu. Den her streg, jeg lavede før på de 50, den kunne jeg lave på 1 mm, så vi slet ikke kunne se stregen her. Men der kan vi se, der er det tydeligt at se, jamen jeg vil faktisk have en elindstøbning, hvor rørene skal gå udenom. Nu lige den her lavet her, det giver ikke. Det er ikke fordi, at den at det har også sandsynligt været sådan en, I laver. Men det er mere for at give eksemplet på, at det sådan kan vi gøre. Det jeg også kan gå ind her og gøre, det er det samme, som jeg gjorde før, med at jeg kan gå ind og sige displacement på den også. For ligesom at få det her bløde knæk her igen. Sådan der. Så at vi ligesom får sagt, at jamen, det skal ligge sådan her. Så ved vi, hvorhenne det ligger, når vi har sagt direkte ud til vores produktionsafdeling. Hvor skal vores el ligge? Den her, den får stadigvæk samme indsendingspunkt, og de ting, der bliver målsat, jamen det er de ting, vi har sagt ja til at få målsat. Så det vil sige, inde på den her, når jeg har målsat de ting, så kan jeg sige, at jeg har målsat de her knæk også. Så det vil sige, at den har sagt, jamen 200 ud til hver side skal de faktisk være, de her. Det kan være, at dem skal jeg slet ikke have målsat, de her. Og jeg skal heller ikke have tekst, jamen så forsvinder målsætningen hernede, og så får jeg faktisk kun målsat selve elboksen her. Så det er igen sådan, hvad vurderer vi, at vi skal bruge? Det kan vi se, jamen der har vi bare selve dåsen. Og 7 her selvfølgelig, den er 1120 op. Hvorfor er den 1120 op? Det er fordi, at vi tog den fra vores gulvkort, edge floor, 1100 op. Og her der kan man egentlig, den jeg lavede her, det er nok ikke en, man vil lave så ofte, men jeg kan lægge alle de former og typer ind, jeg vil. Selve systemet på den måde er ikke bygget til at lave de her sjove knæk, som jeg lige har lavet nu, hvor det ligesom går udenom, og det er også meget, meget, meget sjældent, man vil bruge det. Men muligheden den er der ved, at vi laver en indstillingsdel, som egentlig ikke har noget som helst med noget som helst at gøre. Udover den bare hedder knæk, så skal vi bare sørge for, at det vi kalder den,
det er noget sådan, at vi ved på senere, eventuelt på vores udskrift eller noget. Nå, det var bare de knæk her, jeg bruger til at lave den her eventstøbningsdel. Selvfølgelig, hvis jeg skal have den til at være på den anden side i stedet for, så vil jeg gå back. Og så får jeg den der i stedet for. Lige for sjov, så kan vi jo gå ned og kigge på vores solid hernede på produktionstegningen. Hvor vi så har, hvilke sider de sidder i. Man kan sige, den sidder i den anden side, den her, end de andre, de gør. Det kan også godt være, at jeg vil faktisk have soliden med på her, men så kører vi også bare den ind. Det kan være, den skal vi have heroppe. Det er et godt sted til. Sådan her. Og det her, det er vores solid. Den skal gerne skaleres. Og så har vi sådan vores fine lille produktionstegning med solid på her. Og selvfølgelig igen, det er fuldstændig det samme det her med planen og det her, vi opdaterer. Nu kan jeg faktisk se den her, den kører udenom min udsparing også. Og hvis jeg går ind på min opsat, så kan jeg igen se, at den kører udenom. Hvad kan man så se her? Jamen, den er så stiblet på den ene side, det er, at den ikke er over på den anden side, men det er, fordi den er så lille, den her, at der altså ikke er plads til at få den stiblet i forhold til den skala, jeg har lavet det her lille almindelige. Men, jeg tror faktisk, at det var nogenlunde det hele. Lad os lige hurtigt kigge, om der er noget, vi har glemt. Hvordan vi redigerer, hvordan vi laver former, hvordan vi skaber en ny type, hvordan vi indsætter på plan, afstand og produktionstegning, jamen det er vi... Der er vi egentlig kommet igennem det hele. Så nu tager vi lige et minut eller to, hvor at, I kan få lov til at spørge, hvis I har nogle tvivl, spørgsmål eller lignende. Så kan I bare lige skrive ned i chatten, hvis I har det. Jeg skriver lige dernede selv. Og man kan så sige her, at jamen, jeg satte faktisk kun én FL404 ind. Vil jeg så have haft flere ind? Jamen så er det egentlig samme princip som det her knæk, jeg lavede før. Hvor at jeg simpelthen bare lige går ind og siger, at min går ind produktionstegning her. Det er lettest at se. Jeg går ind og siger, at min MVP keys her. Og der vil jeg faktisk have en FL1'er i, som skal sidde i samme højde. Men den skal sidde forskudt 400 mm eller sådan noget til en ene tid. Og jeg skal faktisk kun bruge de to rør til den ene, så derfor så går jeg ind og siger, at jeg vil faktisk gerne have mine to andre rør hernede. Så er det ikke nødvendigt med det der knæk, der fjerner vi den, og så fjerner vi vores knæk, og så giver vi eventuelt den her 10 i stedet for. Jeg tror, det var den forkerte gram, der det kan jo ske. Og giver vi den her 10 i stedet for. Den har fået 10 der. Og så har vi vores. Giver vi lige minus 20. Sådan der. Og så siger vi OK igen. Når jeg så opdaterer, så laver den om i begge to af de her, jeg har lavet. Fordi at det er den samme MVP key. Hvis det kun var den ene af dem, der skulle være ændret, så skulle jeg faktisk have gjort det, at jeg skulle have været inde og taget min MVP key, kopieret den, og så givet den 0
BX eksempelvis. Og så kalder vi bare den for FN404 plus FN1. OK. Det er også den, jeg havde her allerede. Og der kan man sige, at det kan være, at på den her FL1 her, der vil jeg gerne have eventuelt målsat den, og jeg vil faktisk også gerne have testen med her. Sådan der. Fik jeg den med her. Så. Og den her FL1'er her, nu skal vi se, jeg har sat, den skal være tekst, der skal være dimension. Den går ind og henter vores indsøgningsdel, som så højst sandsynligt ikke er med en tekst på samme måde som den anden. Men, der fik vi lavet lidt forskelligt. Og så siger Allan her, hvad gør du, hvis du har flamingoklodsen i side 6 og dåsen i side 1? Skal du se, Allan? Det kan man faktisk ikke lige nu, fordi at en MEP key, den sidder på en side. Så det vil sige, når jeg sætter den ind, jamen, så kan jeg kun have den til at sige, jamen, vi har vores flamingo plus i side 1 sammen med dåsen. Så hvis jeg skal ind og faktisk, rent faktisk gøre det her lige nu, så er jeg nødt til at eksempelvis skrive ind på tegningen her, så kan man jo skrive. Jeg vil lige tage sådan en annotat her. I side 6. Fordi lige nu, der klarer programmet det ikke. Det er en ting, der bliver arbejdet på til fremtidige versioner. Jeg kan ikke love lige nu, hvornår. Udover at at vi arbejder på det. Sådan der. Så kunne man gøre flamingo i side 1 for eksempel, sådan her. Så det er lige nu, der er det løsningen, hvis man skal have det gjort helt korrekt på den måde, fordi vi kun kan sætte den ind i en side. Så kan vi se på snittet her også, at vi har placeret alle vores og selvdåser. Men som sagt, så var det en hel masse forskellige ting, vi kom ind på, og jeg tænkte, at nu var det bare MEP keys der, så vi kunne godt give os god tid til det, fordi så meget er der egentlig ikke i det. Det, som man selvfølgelig også kan tage, og de er allerede kørt, det ved jeg selvfølgelig også allerede, det er, at hvis jeg laver sådan en lineup her, så kan jeg sige, at jeg vil have alle de her MEP keys fra mit projekt. Så vælger jeg bare et indstillingspunkt, og så får vi ligesom lavet sådan en navn og beskrivelse af, hvordan de sidder. Og så får vi lige fået et spørgsmål mere her, at hvis man så skal have et tomrør, som man skal sætte til en døråbning, skal vi så koble den til en FL? Nej, det behøver jeg ikke. Jeg kan gå ind og sige MEP keys her, og grunden til, at jeg koblede den til en FL eller en box for eksempel, det var egentlig for at få lov til at lave det der knæk, jeg havde før. Fordi så kan jeg få lov til at lave to knæk i stedet for kun et knæk. Men hvis vi laver en ny, nu kalder vi bare den her for new, og så kan jeg bare lave recess, det skal vi, jo det kan godt være, vi skal have det. Det laver vi bare en recess. 50, 50, 50. Og så skal vi have et rør i. Der skal måske være to, og det skal være 20. De skal køre fra vores recess. Og så skal de køre til eksempelvis bunden eller gulvet. Gulvet er en god ting, fordi så kan vi gå ind og så sige, at døren eksempelvis er 22.10 ovenover gulvet her. Og så kan jeg faktisk sætte den her ind nu også. Det som jeg så kan sige, jamen, får jeg så ikke en målsætning af den?
Jo, fordi du får faktisk en målsætning af din, selve din MVP-key. Den her, den kalder vi bare for tomrende. Og så siger vi, at vi vil faktisk gerne have tekst på den her eksempelvis også. Og så kan vi sætte den ind her. Draw MVP-key. Så har vi lavet den her nede. Så kan vi se, at der har vi bare det lille punkt. Og så siger jeg, i bagsiden af væggen, den skal være der. Hvis jeg nu får jeg så, det er det, de her rør, de hedder ved mig. Det kan også være, at man ikke vil have teksten på. Det kan godt være, at man bare vil have vist, at den har, har det her tomrør her. Men så har vi det her lille stykke tomrør. Vi lige prøver at slette de her for at få lidt rullet op i hvad vi har. Og så siger vi lige til for os rør, at der tager vi ikke nogen tekst på. Fordi vi har allerede en dimensionstekst af tomrøret. Og så tænker jeg, så kan vi prøve lige at sætte en dør ind. Jeg tror ikke, jeg har nogen dør, der passer helt lige præcis med størrelsen på den. Men sætter nu bare lige en ind, bare for, som eksempel. Der. Og den så eksempelvis flyttet over der. Det var så 21,65 i stedet for. Og så siger jeg lige, at min MVP-key, den skal være eventuelt 21,65. Sådan der. Og det er så plus de 20 mm. Fordi vi havde gulvet på. Og der kører vi også bare på. Så siger vi, jamen den er for floor. Godt, det havde jeg ikke lige tænkt på. Den skal faktisk kun være 21,45 i stedet for, fordi min dør den startede helt forbundet af nemlig. Og så har jeg sådan en lille tomrør her. Den er så målsat, så står der tomrør her, og i stedet for C6, den ligger lige af 31,06 inden. Og ja, så er den ligesom lagt ind på den måde i stedet for. Jeg kan så få valgt også at få målsat min udsparing her, hvis det er nødvendigt, at jeg skal bruge højden på den. Men jeg har heller ikke målsat den her. Så det kommer lidt an på, hvordan I gerne vil have det vist på jeres produktionstegninger igen. Men det behøver jeg slet ikke at gøre, og jeg har heller ikke behøvet at få den flamingokasse ind. Jeg kunne også bare have lagt konrørene ind. Det er der ikke noget, det er der ikke noget problem i. Og der kan vi så køre igen, jamen den her lille lineup her, kan vi lave vores sag igen. Og så får vi vores lille tomrør med. Nu skrev jeg ikke noget i description, der kunne man jo skrive tomrør. I stedet for, så vil jeg også få det på målsætningslinjen. Men der får vi selvfølgelig alle sammen med. Den er ikke målsat her til røret, fordi det har vi ikke sagt, den skulle gøre. Yes, jamen det passer egentlig tid, rigtig, rigtig fin tid. Så hvis der ikke er flere spørgsmål lige her på faldrebet, så tænker jeg, at så lukker vi bare webinaret ned, tager en hurtig kop kaffe, og så holder vi fri her kl. 4 og ned, og sådan en dejlig forårsdag, selvfølgelig hvis solen skinner hos jer, det gør den i hvert fald her hos os i Horsens. Men tak for god ro og orden. Og webinaret, det kommer til at ligge op på YouTube, ligesom vi plejer, som med de andre webinars. Og det bliver lagt op en af de næste par dage. Hej.